Velkommen til vores grønne sundhedsunivers. Du har netop købt din allerførste kasse med Greenwich. Jeg hedder Julie, og jeg har stiftet Greenwich. Vi er så glade for, at du er kommet med ombord. Og så vil jeg også gerne sige stort tillykke. Tillykke med, at du har taget et skridt mod en grønnere og sundere hverdag. Som en del af vores grønne sundhedsunivers, så vil vi gøre alt for at hjælpe dig mod en grønnere og sundere hverdag. Jeg startede Greenwich, fordi jeg døjede med så mange problemer med min fordøjelse, med mine hormoner, you name it. At starte hver dag med en grøntsagsfældet smoothie løste alle mine problemer, og derfor brænder jeg for at hjælpe dig med din sundhed og dine daglige grøntsager. Om du har særlige udfordringer med din sundhed eller ej, så lover jeg dig for, at du vil mærke en forskel ved at drikke daglig Greenwich. Det er efterhånden bredt anerkendt, at mange grøntsager gavner vores sundhed og vores trivsel. Bedre fordøjelse, færre cravings, mere energi og sågar pænere hud er nogle af de tilbagemeldinger, som vi får fra vores grønne medlemmer. Mere tid, mindre stress og god samvittighed hører vi også. Det er selvfølgelig vigtigt at huske på, det opnår man ikke med bare én Greenwich. Men de fleste af vores grønne medlemmer oplever effekterne efter ca. 2 til 3 ugers Greenwich. Vores Greenwich er fulde af grøntsager og kun et stykke frugt, så de smager selvfølgelig lidt grønt. Nogle elsker grøntsager, andre har lidt sværere ved den grønne smag. Heldigvis kan jeg fortælle, at vores smagsløg ændrer sig hele tiden, og på nogle uger vil din smagsløg allerede have tilvænnet sig. Vi har grønne medlemmer, som i starten havde lidt svært ved den grønne smag, men i dag så kan de faktisk ikke leve uden deres daglige Greenwich. Så husk, sunde vaner kan godt kræve lidt tilvænning. Og her til slut vil jeg bare gerne sige en rigtig stor fornøjelse med din grønnere hverdag.